Du har nu en maske på pind. Du vender dit arbejde. Tager garnet bag ved dig. Og så slår du 3 nye masker op. 1. 2 nye masker. Og den 3. nye maske. Nu har du 4 masker på din pind. Så vender du arbejdet igen. Tager garnet om bag ved arbejdet. Og så tager du de bagerste masker og trækker over de forreste. Det gør du indtil du har 1 maske tilbage. Sådan der. Så strikker du en ret. Lukker en maske løst af. Strikker en ret. Og lukker en maske løst af. Nu skal du tage ud igen. Så du vender arbejdet. Og så laver du 3 udtagninger igen. Det er sådan her, du laver dine takker. Så du tager en maske ud. En til. Så du slår 3 nye masker op, så du har 4 masker på pind. Vender arbejdet. Tager garnet bag ved arbejdet. Og igen tager du de bagerste masker og trækker over de forreste. 1 ad gangen. Og du fortsætter med at tage en og strikker en og lukker den løst af. Og en til, så du imellem hver lille trekant her, lille tak, der strikker du 2 ret og lukker af. Og så får du lavet de her takker. Det gør du hele vejen hen, indtil du har lukket alle maskerne af.